Hej og velkommen til gruppe 5. Vi vil nu gerne vise dig i GeoGebra, hvordan man finder det gyldne snit. Og vi starter med at sætte 2 punkter. Og så sætter vi et linjestykke imellem dem. Vi tager det lange, fordi vi kommer til at bruge det længere ude bagved. Vi kommer til at senere. bruge det et stykke senere. Og så sætter vi en cirkel, og vi tager det, som hedder cirkel ud fra centrum og radius. Fordi vi ønsker at finde midterpunktet af linjen. Vi sætter den til 6, fordi altså den skærer over hinanden. Vi gør det samme med B. Vi sætter et punkt, hvor de to cirkler skærer hinanden i begge ender, for at få en ret linje, der skærer linjestykket A til B. Hvor linjen skærer, finder vi punkt M. Og dem sletter vi så igen, da det virker mindre overskueligt. Og så Nu ønsker vi at få en vinkelret linje fra punkt B. Det gør vi ved at sætte 2 punkter cirka lige langt fra B på hver sin side af det. Og så sætter vi cirkler ud fra dem, ligesom vi gjorde før med den cirkel, der hedder cirkel ud fra centrum og radius. Vi sætter radiusen cirkel til 3. Og så den ikke skærer helt over B, så flytter vi lige lidt på punkterne. Vi sætter herefter et punkt igen, hvor de 2 cirkler skærer hinanden. Derefter sætter vi en streg, så der går igennem punkt G og punkt H. Vi kan se, at de ikke skærer hinanden helt, så derfor så rykker vi en lille smule på punkt F. Sådan. For at fjerne forvirring, skjuler vi lige punkterne, disse punkter. Nu skal vi så finde punkt D, og det gør vi ved at, da punkt D det skal være det samme mellem B til D, der skal være det samme som B til M. Så derfor så sætter vi en cirkel, som går fra centrum til punkt, fra B og så ud til M. Og der hvor cirklen den skærer det linjestykke, som går på B, sætter vi punkt D. Vi laver nu en ret linje, eller en linje mellem punkt A og punkt D. Nu ønsker vi at finde E, så vi sætter en cirkel ud fra D, der linjestykket mellem D og E, og B og D skal være sammen. Og hvor cirkelstykket skærer linjestykket, sætter vi punkt E. Nu ønsker vi så at finde punkt C, og det gør vi ved at tage cirkel ud fra punkt igen, og så tage den ud til E. Så AC er lige med AE. Ja. Og hvor cirkelstykket skærer A til B-linjen, sætter vi punkt C. Du har nu fundet det gyldne snit. Yes!